Når du har startet softwaren, så skal du klikke på New Scan. Der vil så få vist, at scanneren er tilsluttet, og så skal du vælge, om det er en ensfarvet eller en flerfarvet objekt, du skal scanne. Stil objektet på drejeskiven. Klik på Confirm Lightest Color. Og så laver scanneren en test. På samme måde laver scanneren så en beregning på de mørke farver. Når beregningen er færdig, så går selve scanningen i gang. Det tager lidt tid, men når scanningen så er afsluttet, får man mulighed for at vælge scanningen til eller fra. Giver den et passende navn og gemmer den. Gemmer som STL her. Så får man så mulighed for at rense sin fil. Og der vælger jeg Auto Clean. Når den så er færdig med det, så skal den så gemmes igen. Vælger jeg igen en STL-fil. Så tager den en meshing, og modellen er scannet ind. Så kan man lige åbne sin fil i det stykke software, som man nu bruger her. I det her eksempel er det Cura. Og det gør man egentlig bare lige for at se, om ens fil den ser ud, som man synes den skal.